LKB Cup er en fodboldturnering for ungdom. Den afvikles hvert år i maj eller juni i forbindelse med Kristi Himmelfartsferien. Der deltager både piger og drenge, helt nede fra 6-årsalderen og op til 14 år. For de yngste spilles der på små baner med 7 spillere på hvert hold. For de ældste tilbydes både 11-mandsfodbold og 7-mandsfodbold. Det er idrætsforeningen LKB Gistrup, der med sine mange frivillige hjælpere står bag dette store arrangement med deltagere fra Norge, Sverige, England, Tyskland og Danmark. Der er plads til ca. 135 hold i alt i turneringen, og i de senere år har LKB måttet melde alt udsolgt. LKB-koppen er ved at være godt indarbejdet. Den har været afholdt hvert år siden 1981. Gistrup ligger i Nordjylland, tæt ved Aalborg. Der er gode færgeforbindelser fra Norge og Sverige til Hanstholm, Hirtshals, Frederikshavn og Grenaa. Motorvej E45 forbinder Aalborg med resten af Europa, og der er under 10 km fra motorvejsfrakørslen til Gistrup. De fleste klubber sørger selv for transporten, men LKB-koppen har også samarbejde med rejsearrangører i Norge og Sverige. Hvis man ønsker det, kan LKB mod betaling sørge for afhentning i bus ved en færgehavn i Danmark. Det er gratis at blive hentet på banegården i Aalborg. Det er glæden ved fodbold, der bringer de mange børn og deres trænere, ledere og forældre sammen. LKB-koppen er først og fremmest en turnering, hvor alle skal kunne have fornøjelse af at være med. Derfor får alle hold lige mange kampe, hvad enten de vinder eller taber. Flere rækker er delt op i en A-række for de bedste hold og en B-række for dem, der ikke er så gode. Der spilles som pokaler og medaljer i alle rækker. Pigefodbold er en vigtig del af LKB-koppen. Den er en af de få turneringer, hvor pigefodbold er med i alle aldersklasser, både som 7-mandsfodbold for de mindre og 11-mandsfodbold for de største. Skulle en spiller komme ud for et uheld, er der hjælp at hente. Ja. Nu skal vi lige. Hvilke kampe har I resultater fra 32 og frem af Hjellemann? Efterhånden som turneringen skrider frem, registreres resultaterne ved hjælp af walkie-talkier og computere. Spillerne og trænerne kan på resultattavlerne holde sig orienteret om, hvordan deres hold bliver placeret og hvornår næste kamp skal spilles. Når de indledende kampe er spillet færdig, bliver puljerne brudt om, så de bedste spiller mod de bedste og de svageste mod de svageste. Det giver jævnbyrdige kampe, både i finalerne og i tabernes slutkampe. Vinderne spiller om flotte pokaler og medaljer, men taberne får også deres kampe, og kampen om 9. pladsen kan godt slutte med en straffesparkkonkurrence. På denne måde ved alle holdene til sidst, hvilken placering de har opnået i rækken.
Når en klub ankommer til LKB-koppen, får den tildelt en kontaktperson, som tager imod og viser på plads. Denne kontaktperson er fast tilknyttet klubben under hele opholdet og har til opgave at hjælpe, vejlede og løse eventuelle problemer, så klubben får den bedst mulige oplevelse. Spillerne og deres trænere og ledere indkvarteres i klasselokaler på Gistrup Skole og Tornhøjskolen. De skal selv medbringe en sovepose og noget at ligge på. En vigtig del af LKB-koppen er de mange forældre og søskende, der rejser med for at være sammen med holdet. De har flere indkvarteringsmuligheder. Den billigste måde er at bo på Tornhøjskolen, hvor der er god plads og mulighed for brusebad. Tornhøjskolen ligger ca. 4 km fra fodboldbanerne, og gæsterne der har deres egen bus, som kører, når gæsterne ønsker det. En anden mulighed er at bo i campingvogn. Man kan medbringe sin egen vogn, eller man kan leje en vogn. Campingpladsen er kun beregnet til overnatning. Vognene er opvarmede, så man også kan klare en kølig forårsnat. Bad- og toiletforhold findes i Gistruphallen, som ligger lige ved siden af pladsen. Det er også her, man spiser. Hvis man vil bo lidt mere komfortabelt, er Hotel Scandic en mulighed. Det er et fint hotel, der ligger ca. 5 km fra Gistrup. Ved bestilling gennem LKB-kop kan der opnås fordelagtige priser. Endelig er der mulighed for at bo på vandrehjem i Aalborg, ca. 10 km fra Gistrup. Både fra Hotel Scandic og vandrehjemmet er der offentlige busser, der kører til Gistrup. Uden mad og drikke duer helten ikke. Alle deltagere og ledsagere bliver bespist af de mange frivillige hjælpere i Gistruphallen. Morgenmad og frokost midt på dagen er tag selv-bord. Om aftenen er der varm mad. Opstår der problemer eller spørgsmål under opholdet, kan klubberne få hjælp hos deres kontaktperson eller på informationskontoret. Det er her, der kan veksles penge, købes ekstra billetter og meget andet. En fodboldturnering er ikke fodbold alene. Alle de andre ting, der foregår, er med til at give deltagerne den samlede oplevelse, som de gerne skulle kunne huske i mange år. På LKB-koppens første dag finder åbningsceremonien sted. Det er et flot syn, når klubber i mange forskellige dragter går i optog gennem byen. Der er en god stemning, og mange hold har deres eget slogan. Kære deltagere, velkommen til LKB Cup. Dear competitors, welcome. Liebe Teilnehmer und Teilnehmerinnen, willkommen. Talerne keder de fleste, og derfor er de meget korte. Efter indmarchen afvikles der landskampe mellem de voksne. Det er et krav, at der også skal være damer med på holdet. Selvom det er for sjov, vil man jo gerne vinde. Men hvis man ikke er i god træning, skal man være lidt forsigtig. Den officielle præmie er en vandrepokal, men der er også andre præmier.
Åbningsaftenen afsluttes med fyrværkeri. Efter en hård første dag med 2 eller 3 kampe, er det meste af anden dagen holdt fri til udflugter. De fleste vælger at deltage i turen til den store forlystelsespark Fårup Sommerland og Aquapark. Nogle forældre foretrækker at besøge Aalborgs forretninger eller storcentret med Bilka. Når børnene er ved at være godt trætte om aftenen, er det de voksnes tur. Trænerne, lederne og forældrene har deres egen fest. LKB hilser på de nye klubber. Der er lidt ekstra aftensmad. Together, and young hearts shouldn't be afraid. Og mulighed for en sving-om. So darling, say the last dance for me. Men der er også en festaften for børnene. Det er vanskeligt at lave underholdning for alle fra 6 til 14 år. Derfor er arrangementet delt, så der er noget for de små og noget for de store. Sådan. Gistrup-dansernes opvisning plejer at vække begejstring. Lyden af diskoteket kan godt føles voldsomt for de voksne, men de har så mulighed for at trække sig tilbage til teltet, hvis det skulle være bedre. Når de sidste finaler er spillet og bagagen er pakket sammen, er det tid for afsked og hjemrejse. Venskaber er opstået, og det kan være svært at sige farvel. Men så er det rart at vide, at LKB-koppen kommer igen næste år til Kristi Himmelfart.